Det er okay at mærke den der følelse i, at det her, det har jeg ikke helt styr på. Det er okay at stoppe op en gang imellem og sige, jamen det ved jeg ikke helt. Kan jeg det her? Min arbejdskarriere startede som laborant. Så blev det udviklingsarbejde, miljøarbejde, kvalitetssikring af data, og nu til at være kvalitetssikring af data, men på IT-området. Når man er kommet over det skridt, hvor man synes, puha, det her det er ikke særlig sjovt. Det kan jeg ikke helt finde ud af. Men når så du har fundet ud af, at det kan du godt, så får du den her indre tilfredshed i, at det her, det kunne du også. For mig ville det være kedeligt at stå i stampe i det job, jeg har. Jeg har ikke alle de kompetencer, der skal til. Det må bare ikke være den følelse, der du står fast i, og dermed ikke turde tage de spring i livet, som gør, at du kommer ud på den anden side og kan noget andet. Og da jeg sagde ja, så tænkte jeg, åh nej, kan jeg overhovedet finde ud af det her? Og så bliver den der viljestyrke, der ligger i mig til at sige, ja, det skal jeg sgu finde ud af. Jeg synes, man vokser med udfordringerne. Så det udvikler også mig som menneske at lære noget nyt.